Halløj, og velkommen til en lille video. Ja, lille video, det er virkelig den længste. Og det er simpelthen fordi, der er ikke lige så meget at lave, så jeg spillede bare lidt solo, hyggede mig og så frem til Fortnite med jer, som forhåbentlig er der den dag, hvor at I ser det her. Så der kan jeg så have sådan give mig til, men der mangler lige et eller andet at lave. Så ja, jeg spillede bare lidt normalt solo, hyggede lidt, fik et enkelt win. Ja, lidt mystisk win, men ja, yeah. Enjoy. Hvorfor kan jeg bare sådan, at den fucking flopper op for den ene vær? Oh my. Hvor fedt bare at skulle tage en af hans væg. Fuck, så er det ingen reload. Jeg gør den ikke skyde. Som pumpen aldrig gør. Så må du lade være med at jagte mig. Jeg har virkelig lyst til at shotgun ham derud, eller harpoon ham derudover. Han har ikke noget tag på. Okay, never mind. Okay. Nu vinder han den fight næsten. Wow, hegn til ham lige. Han fik ham! Let's go! Det er det, jeg kalder godt teamwork. Harpoon to strong. Gotta love harpooner. Det gør jeg i hvert fald. Jeg tror, det er et af mine yndlingsitems, vi spiller. Det er, jeg elsker harpooner. Det går, jeg hader på den nye AR. Men harpooner, det er... Get away. Nej! Wait! Nu er der mange tilbage. Wait, what? Okay. Vi var det. Det forstår jeg ingenting af. Nå. Det kan være, at han nåede en... Nak? Næh. Ja, det ved jeg ikke. Hvad håber I, der kommer til at ske i Fortnite med os? Jeg ved godt, at når I ser det her, så er det nok. Jeg går stærkt ud fra, jeg ved det ikke endnu, men at det er ude den dag, hvor det kommer ud. Som er tirsdag. At det der, det starter. Håber jeg. Jeg håber ikke, man skal vente nu mere. Det lyder trist. Jeg må ikke til starte nu her. Men ja, jeg håber ikke, at de der spøgelser kommer tilbage. Det håber jeg ikke. Men jeg håber lidt, at kusten kommer tilbage. Det var meget sjovt. Til nu har vi også shockwave-loven. Man kan shockwave-loven og så bruge kusten. Det kan man godt nok rotere meget. Ellers håber jeg, at det der slik kommer tilbage. Det var meget sjovt, at det lå i de der ved de hus. Også et nyt item må være meget rart. Nye skins kan man altid bruge, selvom det ikke er de første prioriteten. Men jeg håber rigtig meget, at der ikke er spøgelser. Jeg håber også lidt, at hvor langt er de er næsten i midten alle sammen nu. At der kommer til at ske et eller andet derinde i midten med Kevin. Wait, hvor skal jeg lande han? Der blev han sgu lidt fanget. He's on fire! Det er også. Der har vi brændt mig selv rigtig meget.
Au, he not dead. Jeg glemmer altid, hvor meget det egentlig spreder sig sådan noget. Oh, yep. Hey. Hvem fanden skyder mig? Nå, det er en suppressed et eller andet den sted. Okay. Hvad fanden? Ja, så hun er så død nu. Galt, der er mange her. What? Nu er det vel anden dag, jeg spiller. Wait, der er musik i det med nu. Altså, siden den er kommet ud. Jeg har stadig ikke set den i højere end grøn. Men jeg ved, den skulle også findes i gul. Det går, at man bare skal upgrade den. Men no way, at jeg... Jeg kan godt upgrade den ingen gang, mand. Jeg må ikke tage upgrade den her til gul, da. I blå en! Nej! Det synes jeg da jo lige på, det der. Det kan fake hit marker igen. Jeg tror, jeg fik fake hit marker igen. Jeg synes, det hørte lyd. Oh fuck! Hej! Så rammer man endelig, og så får det bare fake hit marker. Altså... Det kan også være, når jeg bilder mig ind, men jeg synes, jeg hørte den der... lyd, ligesom man ramte. Det er den ene gang, hvor jeg allerede har en big pump, så er det der, man får en big pump for sådan en der. Typisk. Så skyder den ikke! Jeg havde set det. Var jeg ikke død? For søren, det er jo 100% mig død der. Og det var bare en grå en. Hvordan skader han så meget med den? Så det er godt nok, jeg vil have skamet lidt lige nu. Så får jeg fake hit marker. Ej, what? Fuck noget skam, mand. Nå, hvis jeg havde min rocket bare med, jo. Han har fået nogle flere her med. Når det er en cool charge, så kan man måske godt forstå, at han er... Altså, what? Jeg synes, jeg bliver skamet. Umiddelbart. Oh fuck. Ah, det er ham igen. Mm.
Det er som om det er sket før. Ikke i dag, men det er ikke så langt siden, at der er en anden, der også bare... Hvad lav... Men du skal ind i zonen. Ja. ja. Super. Ja, jeg er forvirret. Det var simpelthen det for denne lille video. Sluttede simpelthen på et win. Det kan vi aldrig klage over. Eller vi sluttede egentlig ikke på et win. Jeg sluttede faktisk på en nederlag, og så byttede jeg lige rundt på dem. Fordi kæft, det er smart, at man lige kan det, når man sidder og redigerer. Sådan det, man slutter på det højeste. Ja, som sagt, det mangler lidt andet at lave. Så det bliver bare lidt et par solo games. Og så må vi være klar til Fortnite med jer, som forhåbentlig er i gang, når I ser det her. Det håber jeg rigtig meget på. Ja. Hvis du lige videoen. Du må gerne smide en like og abonner på kanalen, hvis du kan så pris på, og så må have en rigtig god dag. Og forhåbentlig et godt omgang Fortnite med os. Ja, yeah. Og efterårsferie også for søndag. Også det. Yes. Hej.